Punkt 3, regeringens hilsen. Og jeg giver ord til økonomi- og indenrigsminister Morten Østergaard, der på vegne af regeringen vil overbringe regeringens hilsen. Morten Østergaard, ordet er dit. Jamen, tusind tak for invitationen til at tale her i dag. Jeg har glædet mig ikke kun fordi vi er i Aarhus, men også fordi det er jo første gang, jeg står her i min egenskab af at være regionernes minister. Jeg har sågar tillagt mig en lille forkølelse for rigtigt at komme i synk med jeres primære brugere. Mange gætter jo formentlig også her, selvom I er jeres på det tørre på, hvornår der kommer folketingsvalg. Ja, der er nogen, der slet ikke kan vente med at komme til at krydse, og derfor er de begyndt at spille på tipskuponer omkring valget. Jeg har faktisk hørt, at man kan få pengene hele 75 gange igen, hvis man tror, at jeg bliver statsminister. Og der vil jeg anbefale, at man sender pengene til Kræftens Bekæmpelse eller Hjerteforeningen, for så er der en chance for, at der kommer noget ud af det. Men man kan sågar få pengene 400 gange retur, hvis valgdatoen ender med at blive præcis den 28. juli. Og også der er der jo så en mulighed for en stor gevinst. Men man kan vist ikke nu tippe på, hvad der bliver de mest dominerende valgtemaer. Men hvis man kunne, så ville debatten om størrelsen af den offentlige sektor nok være et godt bud. Men for mig og for os, så er det afgørende, at den offentlige sektor fungerer. Det er ikke et mål i sig selv, hvad størrelsen skal være. Vi skal sikre os et råderum, så vi kan løfte der, hvor der er behov for forbedringer. Men med de udfordringer, vi står overfor som samfund, så er det fuldstændig afgørende, at vi ikke alene opgør kvaliteten af vores offentlige sektor i et regneark, men på den forskel, den gør for hver enkelt dansker. Hjælper den borgerne til at blive raske, til at komme i job, til en tryg alderdom? Og i særdeleshed, hvilken forskel gør vores offentlige sektor for de svagest stillede danskere? Vi er nødt til at erkende, at vi specifikt har en udfordring som samfund, når Kræftens Bekæmpelse og Københavns Kommune eksempelvis kan dokumentere, at en kræftpatient med en lang uddannelse har 33% større chance for genoptræning end en person med kort eller ingen uddannelse. Det er et fælles ansvar at gøre op med den udvikling. I regeringen går vi op i at sikre, at alle har adgang til velfærd af høj kvalitet, også fremover. Og vi er villige til at tilføre midler de steder, hvor udfordringerne vokser, og hvor vi ikke gør det godt nok i dag. Men vores ambitioner rækker videre. Vi skal ture stille spørgsmålstegn ved indgroede vaner og faste forestillinger om, hvordan den offentlige sektor løser sine opgaver, så vi altid søger at gøre det bedre. Vi skal flytte ressourcer fra bureaukrati og systemtænkning til det, der for alvor gør en forskel, nemlig mødet mellem vores veluddannede og engagerede offentlige ansatte og de borgere, der har brug for fællesskabet, hvad enten de er syge, ledige eller uddannelsessøgende. Vi kan diskutere, hvor mange kroner der skal investeres, og det glæder vi os til. Vi skal udfordre alle til at gøre det bedre og organisere opgaverne på en smartere måde. Det glæder vi os også til. Men vi gør ikke nogen bedre investering end i at vise vores sygeplejersker, lærere, pædagoger, socialrådgivere, kernetropperne i velfærden, den tillid og respekt, de fortjener. Det er dem, der skaber velfærden i det daglige møde med borgerne. Jeg har som en god gæst taget en lille gave fra Bjarne og mig med til jer. Det er ikke en iPad, men en e-bog, som er offentliggjort i dag. Jeg ved jo, I er fremme i skoene med de digitale løsninger. Og vores lille publikation her, den hedder Fælles Velfærd, og handler om regeringens grundlæggende holdninger til, hvordan den offentlige sektor skal udvikle sig. Det er 5 pejlemærker, som kan danne grundlag for vores samarbejde om at forny og styrke den offentlige sektor, som kan hjælpe os med at nå målet om en fælles velfærd med tryghed og muligheder for alle. I kan finde bogen på mit ministeriets hjemmeside, og som et udtryk for, hvor godt vi samarbejder regeringen, så vil e-bogen også være at finde i en trykt udgave. Så moderne er vi. Vi har opstillet målsætningen om at frigøre 12 milliarder kroner til kernevelfærd frem mod 2020 gennem modernisering. Og med e-bogen, så ser vi ikke alene fremad, men gør også status på, at vi nu sammen, stat, regioner og kommuner, har frigjort knap 4,5 milliarder kroner til den helt nære velfærd gennem digitalisering, smartere indkøb og regelforenklinger.
og ikke mindst gennem investeringer i nye supersygehuse. Det er klart, at vi fremadrettet for eksempel fortsat ser store muligheder for at øge digitaliseringen af den offentlige sektor. Vi skal videre fra den digitale administration til den digitale velfærd. Ikke mindst på sundhedsområdet, så er digital velfærd synonym med højere kvalitet. Og vi glæder os til samarbejdet om den nye fælles offentlige digitaliseringsstrategi. Og samtidig er vi selvfølgelig optaget af at fortsætte indsatsen med at fjerne overflødigt papirarbejde, så der kommer mindre fokus på proceskrav og mere fokus på konkrete resultater. Og derfor er jeg helt sikker på, at vi nok skal nå vores ambition om de 12 milliarder. Men modernisering er ikke noget, vi kan klare alene. Det er en kæmpe opgave, som vi sammen skal håndtere. Og i den forbindelse vil jeg gerne her i dag på regeringens vegne sige, at jeg er imponeret over det store ansvar, som I løfter i regionsrådene, i de regionale forvaltninger, på sygehusene og de øvrige regionale institutioner. Og det vil vi gerne takke hver og en af jer for i dag. Tak for indsatsen med det. De fem pejlemærker, som hver for sig skal bidrage til at modernisere den offentlige sektor, handler for det første om styringen af den offentlige sektor, hvor vi skal have mere fokus på mål og resultater. Vi har sat meget ambitiøse mål for udviklingen i sundhedsvæsenet, og vi ønsker et fortsat kvalitetsløft med tidlig diagnose, bedre behandling og flere gode leveår for alle, både svage og stærke. I spiller hovedrollen i at gøre den strategi til virkelighed. Blandt andet skal vi sammen opnå, at flere kræftpatienter overlever. Vi skal sikre, at danskere med en kronisk sygdom hurtigere bliver undersøgt og kommer i den rigtige behandling. Og den sociale ulighed i sundhed er noget, vi ikke skal lære at leve med, men noget, vi skal til livs, og det vil jeg vende tilbage til. Med fælles mål, så kan vi arbejde effektivt for at reducere bøvlet med og antallet af procesregler og dokumentationskrav. Og vi ønsker mere rum til, at de enkelte medarbejdere kan bruge deres faglighed og træffe beslutninger om, hvordan målene bedst nås. Vi skal væk fra en illusion om kvalitet som noget, der opstår, når vi sætter fluebensmærker i et skema. Vi ønsker et stærkere fokus på, at vores politiske mål nås, end hvordan de nås. Regeringen og Danske Regioner har, som Bent også været inde på, iværksat et såkaldt styringsreview på sygehusområdet, hvor medarbejdere og ledere på en række hospitalsafdelinger er blevet spurgt om, hvilke krav, der er uhensigtsmæssige og stjæler deres tid. Og de forløbige resultater viser, at det især er akkreditering efter den danske kvalitetsmodel, som sluger alt for meget tid. Og derfor har regeringen i mandags lanceret et nationalt kvalitetsprogram, som blandt andet betyder et endeligt opgør med den danske kvalitetsmodel på sygehusene. Styringsreviewet vil blive et godt input, når vi sammen skal fastlægge den fremadrettede styring på sygehusene. For I har et stort ansvar for at vurdere, om styringen i de enkelte regioner og ude på sygehusene kan forbedres. Og derfor vil jeg også opfordre til, at parallelt med vores centrale dialog, at I gennemgår jeres egne krav og procedurer og sørger for, om jeg så må sige, at få gjort rent der, hvor der trænger. Et godt eksempel, som kan tjene til inspiration, det er jo psykiatrien i Region Hovedstaden, som har reduceret deres vejledninger med en femtedel. Det er godt arbejde. Vi skal hele tiden blive bedre til at udvikle, anvende og dele vores viden, og derfor har regeringen i samarbejde med Danske Regioner og KL igangsat en såkaldt synlighedsreform, som skal sikre åbenhed om resultater og at relevant dokumentation stilles til rådighed. Velfærd kræver effektivitet. Sådan er det. Det bringer mig til vores andet pejlemærke, som jo netop handler om, at velfærd skabes af jeres mange dygtige ledere og medarbejdere. Og derfor er det også vigtigt, at de har så optimale arbejdsvilkår som muligt. Og derfor handler det andet pejlemærke om jeres rolle som arbejdsgiver. Fordi vi ønsker en kultur, der er præget af to nøgleord. Tillid og effektivitet. To fokusområder, der understøtter hinanden og hænger sammen med at have fokus på mål og resultater frem for fluebenskvalitet. I skal være med til at fremme en tæt og konstruktiv dialog mellem ledere og medarbejdere, fordi det er det, der skaber motivation og engagement. God ledelse er en nøgleelement i regeringens sundhedsstrategi, og vi lægger op til, at der i samarbejde med jer og kommunerne skal formuleres et nationalt program for ledelse af sundhedssektoren, blandt andet med inspiration i udenlandske erfaringer med ledelsesakademier. God ledelse handler også om styringsværktøjer, så for eksempel medarbejderne på skadestuerne ikke løber rundt om hinanden, men har styringssystemer, der virker.
Og jeg vil bare opfordre til, at hvis eksempelvis Region Syddanmark får gode idéer til ledelse, så er det jo godt, hvis de kan bruges i Region Hovedstaden og omvendt. Og der er der måske behov for, at I også bliver bedre til at lære lidt af hinanden. I forgårs blev der for første gang nogensinde offentliggjort et offentligt innovationsbarometer. Og det viser blandt andet, at 8 ud af 10 nye løsninger i den offentlige sektor skabes med andre offentlige arbejdspladser, borgere, virksomheder, vidensinstitutioner eller frivillige. Det samarbejde skal vi understøtte yderligere, og så skal vi huske, at velfærden står og falder med de ansatte, der er i kontakt med borgerne i det daglige, og deres evne til hele tiden at finde på de gode og de smarte løsninger. Vores opgave er derfor i lige så høj grad at vise tillid og give de offentlige ansatte frirum til at tænke nyt. Det tredje pejlemærke handler om organisering. Vi bakker op om en stærk, decentral offentlig sektor, hvor opgaverne løses tæt på borgerne af dem, som forstår de lokale behov. Det sikrer effektive prioriteringer og kvalitet. Evalueringen af kommunalreformen viste også, at der er skabt en ramme for et robust system, der er i stand til at håndtere de kommende års udfordringer. Og derfor mener vi, at den offentlige sektor grundlæggende er godt opbygget i dag. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så lad mig slå det fast nu. Det er regeringens politik, at regionerne skal bestå. Men forud så venter der hårdt arbejde. Moderat vækst i de offentlige forbrug stiller krav om at fastholde fokus på at levere service og skabe velfærd inden for de aftalte økonomiske rammer. Et eksempel, som Bent også var inde på, det er de stigende medicinudgifter. De presser økonomien ud på sygehusene og de enkelte afdelinger, hvor der hver dag sker nødvendige prioriteringer. Og det er jeres opgave at prioritere rigtigt og at samarbejde og se med friske øjne på, om de enkelte områder kan organiseres bedre. Også sygehusbyggerierne er i fuld gang og fylder meget i regionernes anlægsøkonomi. Og jeg kan jo også høre i dag, der varmes op til den løbende diskussion om, hvorvidt at det statslige tilskud er tilstrækkeligt. Det mener vi i regeringen, at det er. Der er investeret massivt godt 45 milliarder kroner, hvoraf ca. 60% kommer fra Kvalitetsfonden. Så også her er det afgørende, at regionerne gennemfører byggerierne inden for de aftalte rammer. Og det ved jeg godt, at det kræver en hel del. Og derfor blev opgaven allerede fra starten ledsaget af krav om stram prioritering og stærk styring. Jeg er dog ikke i tvivl om, at det nok skal lykkes. Samlet set går det fornuftigt, og den store opgave begynder at tage form. Vi får nye supersygehuse over hele landet. Jeg synes, I har vist i regionerne, at I formår at løfte ansvaret. Det vil jeg gerne kvittere for. I har præsteret årlige produktivitetsforbedringer, samtidig med at I overholder budgetterne. Og det betyder, at vi har kunnet fortsætte udviklingen af et moderne sygehusvæsen inden for de aftalte rammer. Oven i hatten har regeringens reformer skabt plads i økonomien, så vi nu sammen med jer kan investere stort, blandt andet i psykiatrien og behandlingen af borgere med kræft og kroniske lidelser, og med fokus på, at alle, også de udsatte grupper, får en behandling af høj kvalitet. I skal derfor ikke være i tvivl om, at regeringen prioriterer sundhed og også vil gøre det i årene frem. Men I skal heller ikke være i tvivl om, at vi hele tiden vil skærpe ambitionen for, at vores sundhedsvæsen leverer så meget kvalitet som muligt. Voksende budgetter må aldrig blive en sovepude eller en automatik. Byggeriet af de nye supersygehuse er et eksempel på en smartere organisering, som giver borgerne mere kvalitet og velfærd for pengene, bedre fysiske rammer for logistik og patientforløb, nyt udstyr og en reduktion af driftsudgifterne. Det gav Bent mig et glimt af, da vi for en måneds tid siden besøgte det nye universitetshospital herude i Skyby, og det var med en næsten barnlig fascination, at Bent han viste mig den her avancerede flaskepost, som vil bringe medicinen rundt med lysets hastighed på hospitalsgangene og blodprøverne den anden vej. Og det glæder jeg mig over, og, at ikke mindst fascinationen, men også når det kommer til at virke i praksis. Men vi skal selvfølgelig huske, at når byggerierne står klar med alle de fordele, det giver, så er det jo ikke en slags fjerne rumstationer, hvor en her af computer og robotter nok skal få det hele til at køre. Vi skal aktivt arbejde for, at de nye huse kan blive fyldt ud med en organisering og en kultur, der effektivt formår at omdanne potentialet til resultater for den enkelte patient. Der formår at bygge videre på de tidligere erfaringer og gøre tingene så smart som muligt fra starten af. Og det kræver altså et laserskarpt politisk fokus og overblik, og det er en af grundene til, at der også længere ude i fremtiden er behov for en regional politisk prioritering.
Det væsentlige budskab er her, at velfærd i langt højere grad bør skabes med udgangspunkt i det enkelte menneskes behov og ressourcer. Det tror jeg faktisk, vi er rørende enige om, og jeg glæder mig over, at I med projektet Borgernes Sundhedsvæsen har sat fokus på det område. Det skal vi have et fortsat godt samarbejde om. Fordi der er udfordringer i et stadig mere specialiseret og effektiviseret sundhedsvæsen, når det drejer sig om at se mennesket og ikke bare diagnosen. Den sociale ulighed i sundhed og den forskel, der er på den enkelte patients evne til at navigere i systemet, er et stort problem. Og uanset at der er talt og sagt meget om det, så har vi endnu ikke formået at komme det til livs. Når man i avisen kan læse, at Danmark har større social ulighed i levealder, end Sverige og Spanien har, så er der noget galt. Og så ved vi, at der er områder, hvor vi kan gøre det bedre. Vi skal blive bedre til at tage hånd om sårbare patienter, så de får den støtte, de har brug for, så de ikke oplever systemet som en labyrint fuld af uforståelige skilte og vejledninger. Og her kan for eksempel en socialsygeplejerske spille en afgørende rolle for et godt og sammenhængende behandlingsforløb. Eller en af Røde Kors mange frivillige patientstøtter, som kan være med til at hjælpe. Vi skal turde invitere de frivillige indenfor og lade dem bidrage til den fælles velfærd som et stærkt supplement til den professionelle indsats, som fagpersonale yder. Gør vi det i endnu højere grad, så kan det være med til at mindske den sociale ulighed i sundhed. Og samarbejdet med de frivillige er netop noget, vi har sat fokus på i det fornyede charter for samspil med den frivillige verden og det offentlige. Et andet tiltag, der handler om at sætte borgerne i fokus, det er serviceeftersynet af de mange lokale høringsregler, som en udvalg nedsat af regeringen har foretaget for nylig. Jeg ser i den forbindelse frem til, at vi i dialog med regioner og kommuner kan sørge for en bedre, men også enklere inddragelse af borgerne i de politiske beslutninger. Det er derfor afgørende, at borgerne oplever, at de er i centrum, uanset om de i den konkrete situation er kommunens eller regionernes ansvar, om det er behandling eller rehabilitering. Og jeg tror, vi kan være enige om, og Bent var også inde på det, at her kan kommuner og regioner gøre det bedre i dag, og jeg vil opfordre jer til at påtage jer et ansvar for at sikre i fællesskab, at det også kommer til at ske. Det femte og sidste pejlemærke handler om, at den offentlige sektor skal levere god service til erhvervslivet. I regionerne betyder det, at I skal fortsætte arbejdet med at skabe gode vilkår for erhvervsudvikling, vækst og beskæftigelse, og det sker jo eksempelvis, når regionsrådene samarbejder med uddannelsesinstitutioner om at sikre, at der er tilstrækkelige og varierede muligheder for uddannelse. Og det sker, når de regionale vækstfora styrker samarbejdet mellem universiteter og erhvervsliv og bidrager til at opkvalificere arbejdsstyrken, så den matcher regionernes erhvervsstruktur. Men vi ser det også, når I understøtter vækst og udvikling ved at tage ansvar for en effektiv infrastruktur og en god kollektiv trafik, når I sikrer sammenhæng mellem det overordnede og det lokale. Det virker som en kraftig magnet, der tiltrækker og fastholder virksomheder, arbejdskraft og investeringer. Det er også derfor, at vi fra regeringens side har investeret massivt i infrastruktur, og med togfonden og timemodellen, så er der lys for enden af tunnelen og et løft på vej til den regionale udvikling. Det bliver nemmere at pendle, og Danmark kommer til at hænge bedre sammen. Vi vil gøre vores bedste for at sikre, at forbedringerne kommer alle til glæde, også dem, der ikke lige har et superlyntog uden for køkkenvinduet. Den offentlige sektor er ikke et mål i sig selv. Den er et middel til at realisere de ønsker, vi har til fremtidens velfærdssamfund. Og derfor er vi klar til store reformer, så vi hele tiden sikrer, at den er velfungerende og effektiv, at den er moderne, at den også tager hånd om de mest udsatte grupper i samfundet. Det er den ulighed, som jeg er optaget af. I dag har jeg fremlagt sammen med Bjarne de fem pejlemærker, som I finder i e-bogen, som er udkommet i dag. Den skal hjælpe os med at lede den offentlige sektor i den rette retning med klare mål, tillid, bedre organisering, inddragelse af borgerne og god service til erhvervslivet. Men med al den snak om tillid og effektivitet, så vil jeg også gerne her sige, at det naturligvis ikke kun gælder i forholdet mellem jer og de offentlige ansatte, men også mellem os i Folketinget og jer i regionerne. Vi ser som altid frem til økonomiforhandlingerne. Jeg fik lov at tage en bid af medicinudgifterne her udenfor med den kage, der blev præsenteret. Det føles egentlig rigtigt, Bent, så det må vi jo se, om vi kan gøre den tanke til virkelighed. Men under alle omstændigheder, så ser vi frem til et fortsat godt samarbejde, også i de forestående forhandlinger. Jeg startede med at tale om tipskuponer og valget, som vi jo nok heller ikke kommer udenom, indeholder en vis spænding i forhold til regionernes fremtid. I har truffet svære, ofte
kontroversielle beslutninger om den regionale sygehusstruktur. Det synes jeg aftvinger respekt. I har sikret en regional legitimitet bag de beslutninger. Og derfor vil jeg bare her til sidst igen understrege, at demokratisk forankrede regioner med folkevalgte politikere i mine øjne er en forudsætning for, at udviklingen af den offentlige sektor, ikke mindst på sundhedsområdet, sker i øjenhøjde med borgerne. Tak for samarbejdet og rigtig god generalforsamling.